So. Så Soulfinderen, den har jeg lagt ud som en MATLAB-app, som jeg havde forventet lå lige her. Nå, jeg skal også selv lige forbi Blackboard og hente nummeret. Det var irriterende. Godt. 2 sekunder, så kan vi også se, hvor den ligger henne. Yes, så CircleFinderen, den var der. Og igen, så kommer den bare og spørger, vil I installere den? Ja, det vil jeg gerne. Når I så trykker install, så ligger den her op under apps. Og hvis du så scroller, så vidt jeg husker, helt ned. Nej, så er vi nummer 2. Så kommer de apps, som I selv har installeret. My apps. Jeg tror ikke, jeg har forvist tidligere, men I kan stjernemarkere, så brydsygt bare, at det ryger op under favoritterne heroppe, så det bliver nemmere tilgængeligt. Tryk på CircleFinder, og så launcher den, forhåbentlig, lige om lidt, der. Selve det tool, I lige har vist jer, som sådan. Det bliver meget småt heroppe af, det er, wow, sådan der. Det er nok bedre hos jer. Så første gang, jeg leder efter, hvad hedder det, lyse cirkler. Nu kan jeg lige prøve at sætte den der process immediately til, og så kan jeg lige prøve at flytte lidt på edge threshold. Nu kan I nok ikke se det, fordi det er nogle meget subtile, små, stiplede linjer, men igen, jeg kan gå ned her og sige, ah, giv mig lige nogle fede cirkler, og giv mig lige et eller andet skrigende pangfarver, så det bliver nemmere at se. Og så skulle I gerne kunne se, at nu har vi fundet en del. Men der var sørme en herude, den ikke fandt. Givetvis kunne jeg forestille mig, fordi hvis jeg lige måler med min fine lineal, hvor stor en diameter den har. Sådan der. Så vil I se, hvis jeg har gode øjne i hvert fald, som sådan, at den er lige omkring 58,76. Burde den skulle have fundet. Nå, det må så være kanten. Det er ikke diameteren i hvert fald som sådan. Fordi diameteren ligger her mellem 20 og 30. Undskyld. Radius. Vigtig forskel. Måske jeg synes, det var smartere at køre diameter, for det er det, vi som regel måler op. Men det er radius, den kører i dernede af. Så det er halve. Så jeg kan forestille mig, at det faktisk var nogle af de her threshold settings. Så det kan vi prøve at lege lidt med og sige, hey, find flere. Det vil sige, at jeg skal skrue lidt op. Og der kom den samme op. Så afhængig af, hvordan de her de er indstillet, jamen, så finder I simpelthen mere eller mindre i jeres billede. Og som sagt, det er bare et spørgsmål om at justere dem her ind, til I synes, I er tilfreds. Og siger, den der, den har fundet lige nøjagtigt, hvad jeg gerne vil finde. Måske kan I huske fra sidst, at den der mønt, den drillede lidt, hvis det var ren threshold, vi så lavet, fordi den har altså noget snavs ind i midten, i kraft af, at den er mørk. De andre har en lysere, den der er mørk, den er så mørk, at noget af den ligner baggrunden. Så det er svært at lave en thresholding, der er spot on her. Kunne I segmentere dem her med en thresholding? Ja. Og morfologiske personer og alt muligt andet? Ja, det kunne I sagtens. Så i det her tilfælde, der ville det være en fin approach. Så det er bare for at sige, at der er ikke noget forkert, der er ikke nogen rigtig eller forkert vej at gå. Det her er et spørgsmål, man prøver, indtil man får segmenteret det, man gerne vil have. Og så verificerer det på flere billeder. Det er som regel der, I fucker op. Og det vender jeg lidt tilbage til senere i den her også, at det kan fint være, at I finder et billede og får det til at virke sublimt på det billede. Eller at I faktisk er endnu bedre, og I får en hel batch af billeder ind og siger, hey, det virker perfekt på alle de her billeder. Og så kommer hele virkeligheden rendende efter jer efterfølgende, og så får vi det hele op. Og det sker. Og ja, det er træls, men sådan er verden. Nå vel, når jeg er færdig med det, så som sagt, export save results, så skal man og spørge, hvad vil du gerne gemme? Jamen dels så kan du få gemt alle de her parametre, det er fint. Men det der egentlig er det gode ved den her app, er, at den også spytter den her kommando ud. Så jeg faktisk så får jeg den på 2 måder. Sorry, det var dårlig gennemgang i PowerPoint, eller i slideshowet. I får den på 2 former. Den der, hvis det bare én gang, I skal fyre den af, så bare fyr den af. Den har ikke noget med de der sjove, anonyme funktioner og snablager, ikke så alt muligt andet, så videre. Det der, det er bare, hvis I kører den der én gang, så kører den der. Men hvis det nu var, at I skulle bruge den flere gange, så kan I få den ud på en
funktionsform, hvor I får en funktion, der hedder Detect Circles, og så kan I køre den af. Så ville det bare være dem her, I brugt. Whatever. Der er valgfrihed. Men det ryger altså ud der. Læg mærke til det. Den laver ikke den der sædvanlige, hvor den går op og laver et script til jer, der er tomt og fylder den alt med andet. Det ryger altså ned i jeres command window. Så det er der, I skal copy-paste fra. I får så også, som sagt, de her metrikker ud, hvor I får centeres og alt det der ud. Lad os lige prøve at se på det i øvrigt. Så. Lige pt. Så har jeg min, min circle mask. Vi kan lige lave en figur, og så kan vi lave en M-show af coins. M-show, M-read. Sådan der. Så det var de billeder, der vi kiggede på. Vi fik en... en circle mask ud. Så, det var den maske, der kom ud fra circle finderen. Og hvis vi nu visualiserer dem her, så var den her vis circles, og den skulle have centers og radii. Og det var de to variabler, jeg fik ud fra Brad Olsens app, så de ligger der direkte. Nu skal I huske at være på den her figur, for det er ikke hernede, jeg vil vise dem. Det er vel også sagt, du gør. Men det var den der figur, jeg gerne ville vise den ovenpå, så det er den, der er aktiv. Og så får jeg bare vist den. Og igen, jeg kan lege med farverne og alt muligt andet, om de skal være blå, eller røde, eller gule, eller grønne, og tykke, eller tynde, eller stiplede, eller hvad ved jeg. Det er op til jer selv. Men der var jo den anden mulighed også. Så, hvis vi tager den der, og nu ligger den her Show Maskers Overlay i mit konkrete bibliotek. Det er klart, det er en forudsætning for, at det her det virker. Fordi det her det er en funktion, ligesom jeres egne funktioner, så den skal kunne se den funktion. Vi kan sige Show Mask Ads og så videre Overlay. Og lad os give den 50%. Hvilken maske? Det var Circle Mask. Og hvilken farve? Lad os lave den rød. Den skal bare lave den på den nuværende figur. Sådan der. Og den skal slette alt, hvad der var af masker i forvejen, hvis der er nogen. Så jeg har den aktuelle figur her, og vi banker den af, og så får jeg markeret den med rød. Transparent. Jeg kunne også lege lidt med den. Igen, jeg satte true på til sidst. Det vil sige, den sletter alle de masker, der er i forvejen. Det er lige en forudsætning for, hvis vi lige vil tune den nu her. At den gør det, for ellers så får jeg nogle underlige stater, hvis jeg lægger den bare ovenpå hele vejen. Men lad os nu sige, det var måske lige mørkt nok, eller hvad det end var. Jeg synes, der var træls ved den her, så kan jeg bare gå ind og tune den og sige, hey, gør det lysere. Så, fed lille kommando, den er god.